Velkommen til Hacker TV. Nu er det jo sådan, at der kommer det her overvågning, og så er det meget vigtigt, at man lige får styr på sin computer, så de der assholes ikke sidder og tjekker alt det der dyre sex, du sidder og downloader. Jeg har lige tænkt mig at vise, hvordan man installerer programmet Tor, som er sådan et super snedigt internetprogram, som sørger for at sende alt dataen igennem hemmelige anonyme mennesker et hemmeligt anonymt sted i verden. Så det skal vi lige kigge på. Så skal vi lige have gang i vores browser. Tor har vi så her. Anonymity Online. Klik. Så er vi så inde på Tor her. Og vi kan downloade Tor, det står der lige her. Og vi kan skifte sprog til alt muligt fedt. Og så trykker du download Tor. Og så skal du sådan set bare gå ind og trykke download. Scroll ned i bunden, det ser sådan lidt fucked up ud. Men der kommer sådan en kasse her. Platform. Windows. Og så hæng den der package, som hedder Tor og Prevoxy. Yes, kører programmet. Så skal vi lige vente 1000 år på den hente lort der. Programmet Tor er et internetdelingsprogram, hvor man deler om at dele sit internet med mennesker fra hele verden af. Det betyder, at når du så skal hente noget igennem internettet, så i stedet for at du gør det direkte, så kan det være, at der er en af dine hemmelige Tor-buddies i Tyskland, som sørger for at sende dig det data der. Det vil sige, at de folk i Danmark, de tror altså, det er en tysker, der sidder og henter på nettet, og ikke dig. Og på den måde, så kan man altså snyde systemet. Så kører du det her installationsprogram. Go. Her kan du så se de forskellige programmer, som bliver installeret. Installere. Så skal den lige smide nogle filer på din harddisk. Så trykker du next. Og finish. Og så sker der sikkert et eller andet helt fedt. Kom noget der. Tor is running. Så har vi så simpelthen Tor, og ja, der kan du så stoppe Tor og set up relaying, og relaying det er så det jeg snakkede om med, at man deler sit internet med de andre på Tor-netværket, sådan at de kan trække data igennem dig. Her kan man view the network, der kan du se, hvorfor nogle forbindelser du har, altså hvor rundt i verden du sender til. Her kan du så skifte identitet, det vil sige, at så finder den et nyt sted og hente dine data igennem. Du kan starte med at gå ind i settings, og den står så til at køre det på system startup, og her kan vi så gå ind og kigge på server, relay traffic for the Tor network, det vil jeg sgu egentlig gerne. Så kan jeg give mig selv et nickname her. Så kan du trykke her på bandwidth limits og vælge hvor meget internet du vil dele. Tag det laveste du kan. Og så er det sådan set bare at trykke gem. Og så kører det egentlig bare. Så kan du sådan set fjerne den der igen. Og så har vi det så her. Nede i dit system tray. Så sker det simpelthen det, når du smider data igennem Tor. Så ryger det igennem den her Prevoxy, og så kan du sådan se den snurre rundt. Vi kan lige prøve at starte Firefox for eksempel. Så er der simpelthen kommet sådan en her nede i hjørnet her, hvor der står Tor enabled. Så betyder det, at du kører Tor, og så er alt din data, det ryger sådan set rundt omkring i verden og kommer tilbage igen. Problemet er så bare, at for det skal virke i Internet Explorer og MSN Messenger og alt det pis der, så bliver du nødt til at indstille Windows til at smide alt data igennem den her proxy. Hvis Tor det virker, så hver gang du gør noget på internettet, så burde du kunne se den køre rundt ned i hjørnet. Du skal ned i startmenuen, og så skal du ind i dit kontrolpanel. Og så er der et eller andet sted, hvor der står Internet Options, det er den der. Og så får vi en menu med alt muligt pis. Der skal du ind under din connection eller din forbindelse. Og så skal du trykke LAN settings. Så har du så din Network Area Settings her, og der skal du gå ned til Proxy Server, og så skriver du Localhost, det er din computer den er, og så skriver du port 8118, og så kan du egentlig bare trykke OK. Og så skulle det gerne være sådan, at hvis jeg nu går ind på en eller anden hjemmeside i Internet Explorer, så kan vi prøve at holde hernede i bunden af skærmen. Men der kan du i hvert fald se, når den snurrer rundt hernede, så er det fordi, at det fungerer. I Messenger der er det cirka det samme, du skal gøre. Du skal ind i din connection, og så skal du lige ind og tjekke, den også kører igennem den proxy der. Du skal ind i din Messenger, og så skal du ind i indstillinger. Og så skal du over i connection og advanced settings her. Og der skal du i SOCKS, localhost og på 50. Ja, du kan altså lige prøve at trykke test og se, om det sker noget fedt. Ja, hurra, siger den. Det kan godt være, at man lige skal genstarte MSN, eller din computer, eller Windows, eller dit liv. Men når det virker, så burde du kunne se, at den kører rundt hernede, når du gør noget på MSN. Så det var Hacker TV for den her gang. Vi ses. Fuck you.